Godt, anden klasse. Nu skal I se, når I er færdige med at folde jeres snipnapper her, så skal I til at udfylde den. Og det første, I gør, det er, at I starter med at finde 4 farver frem. Folder den sådan her, så I har ydersiden af den opad, altså de 4 flapper. Og så giver I hver af de her en farve. Man bestemmer selv, hvordan man gør det. Man kan, ligesom jeg gør her, lave en cirkel. Og en lille dut her. Rød, blå, grøn og gul. Og man må altså gøre det, ligesom man selv har lyst til, og dekorere det på alle mulige måder. Hvis man vil, så kan man også lige skrive farven her. Blå, grøn, gul. Godt, så det er altså vores forside til den her nipnapper. Vi skal bruge den til at lave sådan en gange-nipnapper med de forskellige tabeller, så vi kan øve os på dem. Så det næste, man gør, det er at vende den om og folder den ud sådan her. For vi skal nemlig have inddelt nipnapperen i 8 forskellige dele, sådan som man plejer, men vi vil gerne lige have det gjort lidt tydeligt. Så I starter med at finde lineal og en tus frem, og så tegner I en streg fra det ene, uden at ødelægge det, som jeg lige gjorde der, fra det ene hjørne til det andet. På samme måde herover, den anden diagonal her, altså er det andet, fra det ene hjørne til det andet hjørne. Sådan der. På samme måde skal vi tegne en streg fra den ene midte til den anden midte, siderne her, og på samme måde her. Nu har vi inddelt den i 8 lige store dele. Og det er dem, vi skal bruge. Man kan nu folde dem igen, sådan her. Og et eller andet sted, man bestemmer selv hvor, der skriver man nu tallene fra 2 til 9. Så herover skriver man 2, 3, man behøver ikke at gøre det i rækkefølge, det bestemmer man selv. 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Og hver af de her tal symboliserer, kan man sige, så hver tabel. Så det vil sige, det er 2-tabellen, der skal gemme sig herinde, 3-tabellen, 4-tabellen og så videre hele vejen op. Vi har ikke 1-tabellen med, og 10-tabellen, fordi dem kan man. De er nemme nok. Så det er dem her, vi skal træne, de her 8 forskellige tabeller. Nu må man så folde dem ud igen. Og det, man så skal starte med at gøre, det er, at man skal ned langs den lange kant her. Der skal man skrive tabellen, så man kan huske den. 2-tabellen, der skriver man nu herned 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Sådan der. Tænk over, at der skal gerne være 5 tal på den ene, eller 5 cifre her på den, tal på den ene side, og 5 tal på den anden af den her midterstreg, så de kan være der. Ikke at få gjort tallene for store eller for små, men så man kan se dem. Når det så er 3-tabellen, man skal til, så på samme måde herovre på den anden side, der skal man lige have dem delt op her. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 og 30. Sådan. Det sidste, man skal nu, altså det, man skal selvfølgelig udfylde den hele vejen rundt, og det må man meget gerne få hjælp til, så man, hvor man har tabellerne foran sig på et stykke papir. Den kan I fordele ud, sådan så man er helt sikker på, at man får skrevet de rigtige tal. Det er træls at få skrevet nogle forkerte tal. Så gør jeg umage med at sørge for, at det er de helt rigtige tal, I får skrevet ved hver af de her tabeller. Det sidste, man skal, det er, at man skal komme en bevægelse på. Så for eksempel ved 2-tabellen, der kan det være, at det er et hop, man skal lave. Altså et hop for hver gang, man siger et tal i tabellen. Så man hopper 2, hopper 4, 6, 8, 10, bom, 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 hele vejen ned. Hvis man har lyst, så kan man også lave en lille tegning til det. Det kunne måske se sådan der ud. Det bestemmer man selv. Hop, det kunne være dreje rundt. Jeg skriver lige nogle flere forslag til jer her. Det kunne være skihop. Det kunne være sprællemænd. Nu skal jeg ikke skrive den der. Nå. Sprællemænd. Sprællemand.
Det kunne være burpees, hvis I kender dem. Eller høje knæløft. Det kunne være armbøjninger. Eller squats for eksempel. Men dem skriver man rundt, men det skriver man først til sidst. Sørg for at få lavet jeres tabeller først, sådan så I er sikre på, at I får skrevet dem de rigtige steder. Når man så er færdig med sine nipnapper, og man må som sagt dekorere den alt det, man vil, og gøre den personlig. Det er en, man skal gemme. Man kan gemme den i sit penalhus, eller i en særlig lomme, i en skoletaske. Og det skal man, fordi at man faktisk har det for som lektier at øve sig på den her, sammen med sin familie. Når man så gør sådan her, så måden man så ligesom gør det på, det er, at man som normal niparbejder, og så starter man med at sige en farve. Det kan være, at din far, han siger rød. Så siger man 1, 2, 3, fordi der er 3 bogstaver i rød. Så kigger man ned her, så vælger han et tal, så siger han, det er 4. Så siger man 1, 2, 3, 4. Okay, jamen, han vælger stadigvæk 4. Okay. Så åbner man her, og så beder man ens far om, der står skihop her, far, så du skal lave skihop, imens du siger 4-tabellen, for det var jo 4. Så, og nu har jeg ikke engang skrevet det, men så vil der stå 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40 herned. Og det er altså de tal, som far skal sige, mens han laver skihop. Men det er ikke helt nok, at det er bare far, der gør det. Så man skal selvfølgelig også øve sig på det selv. Og så kan man jo bytte, så det er ens far eller mor eller bror, eller hvad det kunne være, som gør det ved dig. Og så kunne man godt få lyst til at tage 2-tabellen og 3-tabellen. Altid. Men fordi det er måske dem, man har lidt styr på. Men sørg for at udfordre jer selv og øve jer på dem alle sammen. Og man kan jo altid starte med at sige, okay, mor, inden vi går i gang, så har jeg lige brug for at få læst den mange gange. Så jeg sidder inde i mit hoved og siger 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Og så på den måde træner ved at se det, og ved at bevæge sig til det, og ved at prøve, om man kan huske det. Og hvis man nu synes, det er helt vildt svært, det med at huske, måske ved nogle af tabellerne, så må man altså også gerne stå med den og læse dem op, imens man så for eksempel laver sprællemændene. Men så sørger man for både at prøve det, men også hvor man ikke kigger. Hvor man prøver at lære det, altså husk dem inden ved at kigge på dem, så luk dem. Hvis det bliver for svært, så hold den åben og hop, imens at du siger dem. Så det er det, der skal ske. God fornøjelse.